Hej folkens, og velkommen til et nyt indslag fra Gedeholm. Ja, jeg er så kendt som Beans, en stor fed enhjørning, som I nok kender mig fra en af vores tidligere videoer. Og jeg vil simpelthen gerne holde min nytårstale her. Og jeg vil gerne takke jer alle sammen for at se vores videoer. Og hvis vi får 1000 visninger, så vil jeg bare gerne sige, at så vil jeg klæde mig som Miley Cyrus fra Wrecking Ball, og min ven Andreas. Han vil så gerne, eller ham jeg optager sammen med os, han vil gerne klædes ud som en Chinese fyr, som tager briller på. Ja, det lyder nok lidt underligt. Men så løber vi, jeg kommer løbende med Wrecking Ball sang, og det hele bliver optaget. Det siger bare, det hele bliver optaget. Så kommer jeg løbende med Wrecking Ball sangen, og jeg kommer ind og skubber Andreas til siden. Og så løber jeg ud af Fakta igen, kommer løbende rundt ind i hele Fakta, og løber ud gennem kassen. Og så danser jeg Gangnam Style uden foran. Og så skynder vi os nok væk fra Fakta, fordi at det vil nok være fint. Jeg har bare ikke mere at sige end tak til jer alle sammen, fordi I ser vores videoer, og tak til på grund af, at hvis vi får 1000 visninger, så vil jeg blive rigtig glad. Og nu vil jeg gerne takke mine kammerater, jeg optager med. Og ja, jeg vil gerne takke begge kammerater, jeg optager med. Andreas og Jonathan. Og så vil jeg også gerne takke min familie, mine venner, min klasse. Jeg vil takke dem alle sammen for sådan et dejligt år. Og jeg skal nok love jer, næste år... What the fuck, man? Fuck, nej. Skal du sidde og fucking i gang med nytårsdag? Lugten er styrket. Nu er du på toilettet, nu gør det selv. Okay.